Midt i 60'erne oplever Danmark et historisk boom i økonomien med højkonjunktur og stigende forbrug. Arbejdsløsheden er bund, og industrien har svært ved at skaffe folk nok til at udføre arbejdet på virksomhederne. Rygterne spredes til lande som Tyrkiet, Pakistan og Jugoslavien, og hundrede tusinder beslutter sig for at drage mod Vesteuropa i jagten på arbejde og penge. Det udvikler sig til århundredets største indvandring af arbejdskraft. Jeg havde 6 søstre, og det betyder, at man skulle have mange penge, da min søster skulle blive gift. Og jeg tænkte, at jeg har penge nok til mig selv, men ikke nok til at hjælpe min familie. Så jeg besluttede at komme ud af mit land, fordi mine venner sagde, kom i Danmark, vi tjener nogle penge, og efter 2-3 år, så rejser vi tilbage. Vi var 7 søskende, og familien var lidt store. Så var der ikke plads til mig, og derfor jeg tænkte på, at jeg skulle flytte. Så fik jeg en invitation her fra min storebror, om jeg kunne komme til Danmark og prøve at arbejde. Jeg var ung, og det var mere krudt i dengang, jo. Det startede med, min far får en tilbud om at komme til Danmark og arbejde. Man har jo hørt, i Tyskland, der tjente man mange penge. Man bliver hurtigt velhavende og rimelig. Og de kommer jo tilbage med sådan store biler og det ene og det andet. Kender ikke nogen fra jeres hjemmeegn, der kan komme herop og arbejde. Vi laver kontrakt med det samme, og så må de komme her, fordi jeg bruger arbejdskraft. I løbet af 3 år kommer 12.000 gæstearbejdere til Danmark. Langt de fleste kommer af sig selv, andre bliver hentet af store danske virksomheder. På grund af den høje beskæftigelsesgrad i dansk industri, har det været nødvendigt for B&W at forøge sin arbejdsstyrke, og i fuld forståelse med værftets danske arbejdere, har et par mand fra ledelsen været i Jugoslavien og udvalgt og engageret nogle 100 arbejdere. Og her sidder et par af dem og funderer over deres daglige arbejde på Refshaløen. Hvad siger de som fælles tillidsmand til, at B&W skal have udenlandske arbejdere? Ja, altså, vi har jo helst set, at man kunne skaffe dansk arbejdskraft, men da man jo åbenbart ikke kan gøre det, så finder vi det i orden, at man får udenlandske arbejdskraft herude. Hvad siger de til, at der skal ansættes udenlandske arbejdskraft på B&W? Ja, det er jeg ikke så tilfreds med. Hvorfor? Ja, hvorfor? De kan jo bare tage dem, de afskeder, de gamle arbejdere, der på min alder. Dem er de overhovedet ikke sendt bud efter. Hvis de opfører sig ordentligt, vil jeg rette efter reglerne der herhjemme. Jeg kan da ikke gøre så meget. Industrien er glad for strømmen af gæstearbejdere. I artiklen Velkommen Mustafa i bladet Arbejdsgiveren lovpriser direktør Jens Fisker 1919 den nye fleksible arbejdskraftsreserve. Gæstearbejderne er særligt velkomne. Først og fremmest fordi denne reserve intet koster os. Har vi ikke brug for arbejdskraften, kan den jo udvises. Direktøren peger også på det fordelagtige i, at gæstearbejderne normalt ikke bringer koner og børn med. Og så sparer Danmark jo udgiften til børnehaver, skoler og boliger. Det er i bedste overensstemmelse med vores snævre egen interesse at invitere dem indenfor. Gæstearbejdernes umiddelbare møde med det danske samfund udvikler sig der også positivt. Min farmor, hun har hørt kristne lave mennesker til sæben, eller det sagde hun. Og vi blev bange, og jeg blev virkelig også bange, fordi tænk, det kunne være, det var os, der blev sådan endt som en sæbe. Men jeg må da indrømme, at mange af de fordomme, jeg havde om danskere og andre mennesker, de faldt meget, meget, meget hurtigt ned på gulvet. Fordi da min far han arbejdede, der kan jeg huske, at chefen han kom ind allerede dagen efter eller sådan noget, da han har hørt, at vi har indlogeret os på en af hans fabrikslejligheder. Og han må jo åbenbart vidste, at det er meget, meget koldt derinde. Så kom han med masser af dyner og olie og slik og mad til os. Og så sagde han en hel masse andre ting, også vi ikke forstod, hvad det betød. Det er jo klart, at den form for modtagelse påvirker en.
Det var et dejligt tidspunkt, fordi der var masser af arbejde, og danskerne var utrolig søde og positive på det tidspunkt. Hvis en pakistaner spurgte en dansker, hvor ligger denne adresse hen, eller fabrik, så tog den dansker i sin bil og kørte ham til sidst den fabrik, at det ligger her. Faktisk ligesom arbejdsmand i Danmark, fordi jeg kunne ikke bruge min seksuelle erfaring i industri som formand, chef, ingeniør, alt dette. Så jeg har været alle steder. De arbejdspladser, som regel de fik dengang, det var de arbejdspladser, som danskerne ikke havde lyst til at arbejde med. Det var støberierne. Det var jernkontorerne, sådan generelt tunge arbejde, værfterne. Altså det var også de fysiske arbejdsopgaver, man havde. Dem satte man til det. Så kom min ven og sagde, at nogen har fået arbejde i Bomeistervejen, det skibsværft. De mangler nogle svejser. Jeg tror, vi skal der. Så sagde okay. Det var så nemt dengang at få arbejde. Så man færdig med en og så lige med. Så går man det andet sted, og så finder arbejde. Og så færdig der, og så lige mig. Så man går et trygge sted, og så arbejder. Når vi fandt arbejde, det er lige meget hvilket slags, så var vi klar for. Der har vi ikke tænkt på det fysisk krævende eller lettere arbejde. Vi tjente penge jo, så det var også vores drøm, dengang vi kom. Kan man finde arbejde? Kan man spare lidt penge? Nogle steder indvandrer bliver lidt ekstra brugt. Folk arbejdede 12 timer, og de fik ikke den der ekstra løn fra den der, der var senere. Vi fandt ud af, at efter klokken 4, der er ekstra penge efter klokken 5. Ingen vidste om den der. Og så det kan godt være, at mange også fik mindre løn i forhold til danskere, men det forstod jeg heller ikke. Vi tænkte bare, okay, vi i Pakistan havde ikke så mange penge, og vi var glade, vi havde mange penge. De mennesker, der kom dengang, de ved jo ikke ret meget om, hvilke rettigheder man har, og hvordan tingene fungerer. Jeg kan huske, der har været en del ballade med nogle fagforeninger, fordi hvis man var medlem i fagforeningen i Tyrkiet, så var man sikker på, at man blev smidt ud af arbejdspladsen. Det troede de, de galt også her i Danmark. Her blev de smidt ud, hvis de ikke blev medlem af fagforeningen. Så de havde det meget svært at finde ud af de ting her, hvad de skulle stille op med det. Er det generelt sådan, at udlændingene holder sammen indbyrdes, eller blander de sig? Vi har bevidst den politik at blande dem så meget mellem danskerne som overhovedet muligt. Hvorfor det? For at ikke skabe unødvendige problemer. De må opføre sig som en slags danskere. De skal helst akklimatisere sig efter vores forhold så hurtigt som muligt. De daglige 8 timers arbejde på værftet skaber ikke særlig store problemer for jugoslaverne. Først når der bliver fyraften og fritiden skal udfyldes, dukker der visse problemer op. De danske arbejdere tager jo hjem til familien og hygger sig, mere eller mindre. Men jugoslaverne må alle tage bussen til deres 2 logiskibe, Øbo og Nybo, som tilsammen kan huse ca. 350 mand i en- og tomandskammer. Og naturligvis er pladsen trang, men i saloner og gange møder man landsmænd, og kan tale sit hjemlands sprog og spise sit hjemlands krydrede mad. Der var ingen familie, de er kun mænd her, og de kunne ikke finde ud af, hvordan man laver mad, og sådan, fordi man skulle klare sig selv. Vi skal ikke spise svinekød, men vi forstod heller ikke, hvor er svinekød, hvor er anden kød. Fordi man kunne ikke spørge dengang. Så i 2 år jeg har ikke spist kød i Danmark. 2 år. Intet kød i Danmark. Kun grøntsager. En af mine onkler, han har spist mad og suppe med teske i over 2 måneder. Fordi han vidste ikke, hvordan man skulle købe det, hvor man skal hen.
og hvad de hed. Og sukker, det var næsten umuligt. De vidste ikke, hvordan man... Fordi i dag, hvor de kommer fra, der er sukker nu ikke pakket ind. Og de ved ikke, hvad sukker, hvordan det er. Man kan ikke forklare det. De går ind og prøver, men det hjælper ikke noget. Så en dag, der går han i en kiosk, og så kan han høre en tiske, der kører rundt. Så løber han af bag indgang, eller på en eller anden måde, i hvert fald i det der huset. Fordi der var åbenbart nogen i huset, der var ved at drikke kaffe. Og så sagde han, det her skal jeg have, fordi der lå et sukker. Det her skal jeg have. Mange af gæstearbejderne bor kummerligt, set med danske øjne. Op mod 5-6 mennesker på et enkelt værelse. Og da mange af dem arbejder på skæve tidspunkter, kan de skiftes til at sove. Det var ikke så nemt at finde bolig. Min fætter har leje den lejlighed. Vi var omkring 20-30 stykker på denne lejlighed. Når ejeren kom og talte et efter et, hvor mange der var, så skal vi gå og gemme os. I 1970 afslører Ekstrabladet, at danske udlejere tjener store penge på gæstearbejderne. Smarte husejere boldrer sig som fisk i vandet i det nye spekulationsobjekt på boligmarkedet, fremmedarbejderne. To villaer er ifølge Ekstrabladet blevet udlejet til 47 tyrkere, der i alt har betalt 32.000 kroner i depositum. De bor i køjesenge og mangler elektrisk lys og varme. Senere afslører avisen 5 villaer proppet med gæstearbejdere. Avisen konkluderer. Det er sådan, danskerne modtager en for landets økonomi uvurderlig arbejdskraft. I samme periode sker et af de første slagsmål mellem danskere og gæstearbejdere, da 8 rockere brutalt angriber en gård i Brøndby Vester, der huser en gruppe tyrkiske arbejdere. De såkaldte vilde engle smadrer inventaret og mishandler en af tyrkerne med en jernstang. Trykker Hårup, hvad var det egentlig, der skete? Ja, hvad skete der? Det var temmelig chokerende. Det var kl. 12 lørdag nat. Vi var lige ved at gå i seng, og faktisk gå i seng, så lyder der et brag. Og jeg tænkte, er det tyrkerne, der er ved at komme op og slås? Det ligner dem ikke, for de har altid været stille og rolige. Men i det, jeg lukkede døren op, så står der en 3-4 gutter ude i en mellemgang med jernkæder og råber og skriger, at de skal have fat i de små spaghetti-drenge, for de skulle have nogen på tæven. Og hvis ikke jeg holdt mig væk, så kunne jeg få nogen på skallen også. I Aktuelt forklarer de vilde engle, lidt besynderligt for en tid med fuld beskæftigelse, at tyrkerne skulle have bank, fordi de tager arbejde fra danskerne. Mens små grupper af danskere er utilfredse med gæstearbejdernes tilstedeværelse i landet, så er den borgerlige regering godt tilfredse. Arbejdsministeren fortæller til Berlingske Tidende, at de 12.000 gæstearbejdere, der kom til Danmark i perioden 1967-70, bidrager positivt til Danmarks økonomi. De producerer værdier for 1,5 milliarder kroner, men får kun løn for 500 millioner. Danmark tjener altså gode penge på gæstearbejderne, og de passer i store hele sig selv. Fritiden kunne være svær at få has på. Hvor skulle de gå hen? De havde ikke familier, der var ikke forsamlingshuse, kirker eller klubber, hvor de kunne holde liv i deres kultur. Bybilledet var præget af fremmedarbejdere, der mødtes med deres landsmænd på gadehjørnerne, i caféerne eller på hovedbanegården. Det var ikke så nemt jo. Første gang vi kom til Danmark alene, hvor vores ægtefælle bliver i Tyrkiet. Når man har været halvt år eller et år. Jeg følte mig ensom, alene, og jeg kunne ikke klare uden